Mester, se alle de store sten og alle de store bygninger. Og Jesus sagde til ham, ser du disse mægtige bygninger? Der skal ikke lade sten på sten tilbage, men alt skal brydes ned. Og mens han sad på Oliebjerget over for templet, spurgte Peter og Jakob og Johannes og Andreas ham, da de var alene, sig os, hvornår dette skal ske, og hvad der er tegnet på, at alt det skal til at fuldendes. Jesus begyndte så at tale til dem. Se til, at ingen fører jer vild. Der skal komme mange i mit navn og sige, det er mig, og de skal føre mange vild. Og når I hører krigslarm og rygter om krig, så lad jer ikke skræmme. Det skal ske, men det er endnu ikke enden. For folk skal rejse sig imod folk, og land imod land, sted efter sted skal der komme jordskælv, og der skal komme hungersnød. Dette er begyndelsen på vejerne. Men tag jer i agt. Man skal udlevere jer til domstolene, og I vil blive pisket i synagogerne, og I vil blive stillet for statholdere og kommer på grund af mig, som et vidnesbyrd for dem. Først skal evangeliet prædikes for alle folkeslag, og når de fører jer for retten, skal I ikke på forhånd bekymre jer om, hvad I skal sige, men det, som bliver givet jer i samme stund, det skal I sige, for det er ikke jer, der taler, men Helligånden. En bror skal udlevere sin bror til døden, og en far sit barn, og børn skal rejse sig mod forældre og få dem dømt til døden. Og I skal hades af alle på grund af mit navn. Men den, der holder ud til enden, skal frelses. Amen. Og lad os sammen bekende lovteksten. Jesus Christus,
er Præst, og sejr får han vist. Her skares herrebrud, der er ej anden Gud. Han marken skal beholde. Sådan sang vi, og det var til denne befrielsesgudstjeneste her i Arninge Kirke. En af mine tidligste erindringer som barn er fra 4. maj 1963. Jeg var knap 4 år gammel. Så blev vi 3 søskende på det tidspunkt gennet ud i bilens bagsæde for om aftenen, for nu skulle vi ud og se lys i vinduerne. Jeg kan huske det, fordi jeg fik en dyne med i bilen. Det var rigtig hyggeligt. Det var et fars nye bil, eller ny var den ikke, det var en gammel engelsk afstig med vinger i stedet for blinklys og fritsidende lygter. Men vi børn skulle ud og se lysene på denne befrielsesdag. Det er min tidligste erindring om en 4. maj. De virkelige begivenheder, som skete dengang 1945 og årene forinden, ja, der skal man jo i dag være plus 80 for at huske, og det er der nok også nogen her, der kan mindes. Men jeg ved fra min far, som 16 år ved Danmarks befrielse i maj 45, at det var den glædeligste begivenhed næsten i hans ungdom. Teenageårene, ungdommen, det var fyldt af de 5 mørke og lange år. Kolde år var de også om vinteren, og nu var man blevet fri af besættelsesmagten. Min far havde set Christian 10. ride i København, og han så også på Rådhuspladsen Montgomery, da han kom til Danmark årene eller efter. Når man selv som barn får fortalt om krigen og besættelsen, er der ingen tvivl om, hvem der er helte og skurke. Det var modstandsbevægelsens folk, som var heltene, og det hørte vi også om i skolen. Det var spændende stof. Vi lyttede intenst, når der blev fortalt om frihedskæmpernes indsats. Og lærerne var tit villige til at fortælle. Der blev vist lagt lidt til en gang imellem, især af egne erfaringer. Men det var den store nationale fortælling om det danske folk, der man knyttede næve et sted i lommen, modsatte sig tyranniet. Når man bliver voksen, og tiden går, og begivenhederne også kommer mere på afstand, ja, så bliver alting lidt mere kompliceret og spredt. Så bliver det sværere at dele disse helte og skurkeroller ud. Besættelsestiden er en rigtig spændende periode, også fordi den politik, der blev ført, var jo en balance på et knivsæg. En akrobatik i loyalitet og et studie i opportunisme. Først var der samarbejdspolitikken, hvor den danske regering gjorde sig store anstrengelser for at føje den tyske besættelsesmagt. Ham, der førte den, det var den berømte Erik Scavenius. Ham, som blev beskyldt for at være tyskervenlig, men som Stauning sagde, han var overhovedet ikke venlig. Og det rent magtpolitik, det galt om at klare skæren bedst muligt. Mange af de menige politikere i Folketinget og regeringen brød sig ikke om kursen, men de bøjede sig og føjede sig for Scavenius, for det var svært at øjne noget alternativ på det tidspunkt. Efter krigen sagde Erik Scavenius meget fint sådan set, at vi i Danmark mente det alvorligt med alt det, vi gjorde i samarbejdspolitikken med at føje Tyskland. Vi mente det alvorligt, fordi vi mente, det var den strategi, der skulle til for at redde Danmark igennem krigen. Om han fik ret eller uret, det er det, historikerne strides om. Mange af de øvrige politikere sagde efterfølgende, at de ikke mente det helt så alvorligt med samarbejdspolitikken. For eksempel opfordrede regeringen under krigen til at angive modstandsfolk. De var jo terrorister, og terrorister, dem kan vi ikke lide. Heller ikke i dag. Men statsministeren i 1942 hed Wilhelm Bull, og han opfordrede i radioen til at angive sabotører. Samtidig opfordrede regeringen folk til at arbejde for tyskerne dels i Danmark, men også for mange arbejdsløses vedkommende nede i Tyskland. Og endnu værre bildede man også, at danske mænd kunne melde sig til tysk tjeneste, krigstjeneste i Frikorps Danmark. Efter krigen var der enighed om blandt politikere, at det var ikke noget, man mente alvorligt. Det burde de da kunne vide, dem der lyttede til regeringen. Og Tysklands arbejdere og østfrontsfrivillige fik hårde straffe.
Statsministeren i Befrielsesregeringen hed igen Wilhelm Bull, og nu priste han de sabotørers indsats, som han i 42 ønskede dømt og fængslet. Eller som det hedder i Danmarks befrielsessang, eller frihedssang, og der gik slid på skoven, skov på skov, og der gik rådenskab i svage træer. De danske jøder blev stort set alle sammen reddet til Sverige. Det er igen en fantastisk succeshistorie, som præger også Danmarks internationale omdømme i dag. Men det var en årspræd fra fiasko. De danske embedsmænd, departementschefstyret, arbejdede for en internering, der kunne have endt med, at alle de danske jøder var blevet udryddet i korsetlejre. Og selvom det ikke var ønsket med den konsekvens af samarbejdspolitikken, det var jo det, der skete for de fleste jøder i Holland, Frankrig og Norge. Vi klarede skærene. De kom til Sverige. Men det var måske i virkeligheden mere held og lykke, end det var fortjent. Også det, at det var den tyske rigsbefuldmægtige Werner Best og hans håndlanger Dublitz, der af en eller anden mærkelig grund blev blød i knæene og lod jøderne slippe til Sverige. Man må sno sig, sagde ormen. Så kom befrielsen. Ja, befrielsen, som vi fejrer i dag. Men vi ved også, for Bornholmer var der ængstelse og bange følelser, fordi dem, der kom og befriede, det var ikke englændere, men det var russere fra den røde hær, og det var så med den befrielse. Og vi ved jo også, at Janne Svensson, min kollega-præst her, kommer fra Bornholm og har det lidt svært ved at holde prædiken netop på denne 4. maj, fordi den fejrer man ikke på Bornholm. De var hunderede for, at russerne aldrig skulle forlade øen, og så vidt jeg kan vurdere det historiske, så var der ikke noget at gøre, hvis russerne havde valgt at blive på øen. Det gjorde de ikke, og det kan vi takke dem for. Efter krigen kom det til et retsopgør, som der også var stor debat om. En kendt højesteretsagfører kaldte det for et juridisk galehus. De små fisk blev dømt til hårde straffe, og de store fisk gik fri. Men det var ønsket, også som vi hørte i frihedssangen, som blev skrevet under krigen. En storm skal rense landet ud med opgørets skarpe lud. Fej alle vissen grønne væk, og lad os se det friske grønne land igen. Det er smukke ord, hvem kan ikke have sympati for det, men det var jo også nogle gange lidt af galehus. Den første, der blev henrettet af de dødsdømte, af de 46, der blev dødsdømte og henrettet, var en ung boheme og forfattersviger, der hed Flemming L.V. Larsen. Han var oprindeligt en rådløs eventyr, der sværmede lidt rundt i verden og skrev lidt bøger af det. Og så synes han skulle have ledet mere eventyr i verden, så gik han i tysk krigstjeneste og myrdede en journalist. Det var det, han blev dømt til døden for. L.V. Larsens far var præst i København, kollega til min farfar, som var præst i København, og det er derfra, jeg har fået fortalt historien. Faren lyste velsignelsen over sin søn, før han blev skudt i 46. I dag kunne samme type være rejst til Syrien eller Irak i krig for ISIS, eller som konvertit deltaget i terror. Jeg mener, det er samme mentalitet, der ligger bag ved al denne voldsomhed, al denne krig, al denne terrorisme. Havde samme person været ung i 68, jamen så havde han måske været med i Blikkingadebanden, eller i Roland i fraktionen. Hver djævel har sin tid. Eller som vi også læste fra Markus evangeliet, børn skal rejse sig imod forældre. Modstandsbevægelsen fik også læst og påskrevet efter befrielsen. Berømt er folketingsmedlem Hartwig Frisch, der efter befrielsen sagde, at de frihedskæmpere, som havde foretaget stikkerlikvideringer, ja, dem skulle man regne for mordere. Det var noget, som vagte voldsom debat og var med til igen at skærpe konflikterne i efterkrigstidens Danmark. Men som en interessant tilfælde på, hvem der er helte og skurke, kan det godt bruges. Historiens kamp er hård, og den er vel i bund og grund, efter min mening, et kristent spørgsmål om skyld og straf og ansvar. Benægter man det religiøse, er man ateist eller ikke kristen, ja, så kan historien vel ikke være andet end en permanent magtkamp, hvor den stærkeste og smarteste
vinder. Så bliver krigsforbryderen den, der taber, og sejrherren skriver historien. Så regner man ikke med individets skyld eller den enkeltes ansvar, for det hele er, som i dyreverdenen, en permanent kamp om dominans og overlevelse uden sentimentalitet. Kristligt set ser vi historien som mennesker. Mennesker, der handler. Mennesker, der godt nok står i forskellige lejre, i forskellige stater, tilhører forskellige folk, har forskellige religioner, men stadigvæk mennesker med hver deres opfattelse af det gode liv, som de med forskellige måder og midler vil gøre andre delagtige i. Og midt i denne virvelstrøm af mennesker, der hver er besat af en vision om livet, en drøm om Gud og verden, et håb om en anden verden, ja, der er det, kristendommen kommer til os, og det er der, vi har brug for kristendommen. For den gør os opmærksom på, at du ikke kan løbe fra ansvaret. Det er ikke de andres skyld, det er heller ikke naboens skyld, det er heller ikke USA's skyld, kommunismens skyld, arbejdsløsens skyld, præstens skyld, hadprædikanternes skyld. Nej, det er din egen skyld. Kristendommen navler os til livet, som Kristus blev navlet til døden. De to ting hører sammen. Ved denne prædiken for 2 år siden brugte jeg et eksempel, som jeg gerne lige vil genbruge lidt, for jeg synes, det er så lærerigt og interessant. Dengang man så i Tyskland skulle have et retsopgør efter 2. verdenskrig i de 3 vestlige besættelseszoner, ja, der internerede så besættelsesmagterne, USA, Frankrig og England, cirka 2,5 millioner tyskere med henblik på retsforfølgelse. Det var dem, man mente var mest skyldige i alt det onde, der var foregået. Man inddelte dem i 5 hovedkategorier, disse 2,5 millioner mennesker. 1. Hovedskyldige, 2. belastede, 3 mindre belastede, 4 medløbere, 5 uskyldige. Det endte med, at kun 1,4% af disse 2,5 millioner blev dømt. Resten, ca. 98% af dem, man havde interneret, som man ville tro var medskyldige, de blev frifundet for anklager. Det vil sige, og her er pointen, de egentlige skyldige, de egentlige aktive udgjorde altså sådan set en uendelig lille andel. 1,5% af dem, man havde interneret, men jo som igen kun udgjorde ganske få promiller af hele befolkningen. Var der virkelig ikke flere skyldige spørgsmålstegn? Medløberne var det store, overvældende flertal. Man fulgte strømmen og tiljublede føreren, som det forventedes. De onde gerningsmænd er altid et lille fåtal. Langt de fleste er passive deltagere. Derfor siges det også tit, at værre end de fås ondskab er de manges passivitet. Det er sådan set rigtigt nok. Men alligevel vil jeg, når jeg står på en prædikestol og skal forkynde kristendom, så vil jeg alligevel sige, at i kristendom taler vi ikke om få eller mange. Vi taler ikke om mængder. Vi taler om den enkelte. Om at hver enkelt er ansvarlig og har sin skyld at bære. Også for tavsheden, samtykket, medløbet, passiviteten. Derfor er det desværre også ofte så ligegyldigt, at flertallet mener det store flertal. Den moralske majoritet eller det tavse flertal, som man taler om, alt det opinionsundersøgelser nogle gange blotlægger. Det er desværre så tit så ligegyldigt, fordi et lille og energisk mindretal kan forfølge flokken. Sådan er historien, og det er en del af den djævelskab, som vi må se i øjnene. Det samme ser vi jo også i dag. De unge mennesker, som i vores tid bliver terrorister eller melder sig til hellig krig, er de onde mennesker, spørgsmålstegn. Nej, det mener jeg ikke, de er. De vil lemlæste og myrde uskyldige, men det er en konsekvens af, at de er rådløse, jager efter vinde, søger identitet, mangler poler og godt og rundt. Og først og fremmest måske i virkeligheden nærer en latent oprørstrang mod forældrene. Forældrene, der ikke er, som det burde være. Det er de jo sjældent. Og derfor lader sig drage med og lokke og beruse og friste og vildlede. Det er en fantastisk kraft, der er i generationsoprøret, og det var også det, jeg læste fra Markus evangeliet. Børn skal rejse sig mod forældre.
Kristendommens tale er hele tiden her, at vi kan godt prøve at forstå og forklare det alt sammen. Hvorfor den rødløse blev terrorist osv. Men det undskylder ikke ret meget. Det er egentlig ret ligegyldigt set i et kristent perspektiv. Hvad du er med til, er du også ansvarlig for. Det er den kristelige holdning, den enkelte bærer, så at sige, også hele menneskeheden på sine skuldre. Det var det, som Jesus fortalte om i det, jeg læste fra Markus evangeliet. Man vil udlevere jer til domstolen, I vil blive pisket i synagogerne, I vil blive forfulgt af konger og deres håndlangere. Alt sammen kun på grund af mig, sagde Jesus. Hvorfor det? Jo, fordi Jesus kom med det budskab, at den enkelte ikke kan skjule sig i mængden, ikke kan undslå sig med flertallets vilje, ikke kan gemme sig bag naboen som en rev i buskadsen, eller som en guldvarm under jorden. Kristent set gælder det om at stå frem, vedstå, hvad man har at vedstå. Her står jeg kan ikke andet, har vi altid hørt ud at sige. Men det betyder dog ikke, at man hver dag altid skal, der er ikke noget mere trættende end bekendelsesmennesker, der altid skal bekende et eller andet. Det er ikke det, der menes. Men der menes bare, at man vedstår, hvem man er, og ikke undskylder sig under flokken. Det lyder måske lidt gammeldags, men det er jo egentlig et udtryk for det, at menneskelivet, hver enkelts menneskeliv, har en uendelig værdi. Ingen er glemt af Gud. Da vi sammen sagde trosbekendelsen, eller sang trosbekendelsen, begyndte vi med at erkende djævelskabens eksistens. Og samtidig også bekende vores villighed til at bekæmpe, eller som vi siger, forsage det. Forsage ondskaben og alt dens væsen og alle dens skærninger. Det er vigtigt at holde sig for øje, at vi regner med, at der findes ondskab i verden. Men her er det vigtigt, synes jeg, at sige, at det betyder ikke nødvendigvis, at der findes onde mennesker. Ikke onde mennesker med god vilje. Viljerne er som regel altid gode, fordi man vil jo altid noget godt for sig og sine. Man har bare nogle forskellige opfattelser af, hvad der er godt. Alligevel kan alle vores viljer, gode viljer, det man opfatter som godt, kan sagtens udvikle dæmoni, undertrykkelse og helvedes strukturer. For det er nemlig også svært overhovedet at se det onde. Helvede er den sandhed, vi erkender for sent, siger man. Det onde har nemlig ingen horn, eller hale, eller spyr i, eller ser farligt ud. Så vil det jo være. Så vil det jo ikke være sjovt, for så kunne vi så nemt erkende det. Men det onde findes, og det er også opgaven hele tiden at udvise dømmekraft, og se det, også se det i sin spe, også se det, hvor det udvikler sig, og altid have for øje, at det ikke er mennesker, der er onde, men at mennesker også bliver redskaber for det onde, og kan udvikle ondskab. Eller, som vi sang af Martin Luther, og lad det være de afsluttende ord, lad rase mørkets drot med løgn og mord og spot, han har dog fået sin dom, da Krist til jorden kom. Et ord ham nu kan fælde. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højløbet fra første begyndelse nu og i al evighed. Amen. Tak Gud, fordi du viste sig for os i skikkelse af din søn, så vi dermed har fået åbenbaret, at du er til, og at du er menneskelig som os. Ved dig, Kristus, er sandheden kommet ind i verden, over for hvilken vi mennesker kun er lunkne og lykkelfulde. Lær os at tale rent og purt, og giv os tilgivelse og forladelse, når vi svigter i livet. Kære Gud, vær vor hørte et og alt, vogt os for alt ondt, og hjælp os med at finde den rette vej gennem livet. Fyld os med din ånd, så vi kan få empati og kærlighed ind i vores liv, som du med din søn, Jesus Kristus, gav os som forbillede. Vi beder for alle, som sørger eller har det ondt i denne verden. Vær nær hos alle syge og ensomme. Vi beder for dem, der er i nød. Vi beder for, at de med din hjælp må finde vej til et bedre liv. Vi beder for din kirke, og at den må strække sig over det meste af jorden. Vi beder for vores menighed, velsign vores fællesskab her i kirken. Hjælp os med at gøre gudstjeneste
Hver søndag er et godt sted at komme og finde trøst og glæde. Vi beder for alle sognets indbyggere og for beslutningstagerne i vores samfund, nær som fjern, og for hele det kongelige hus. Vi beder også på denne dag for dem, der kæmper for fred og frihed og retfærd et sted i verden, såvel danske som udenlandske. Og vi beder for vores hjem og vores kære Gud, kom til os og giv os din fred. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget ordne dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og ære i evighed. Amen. Og så vil jeg gerne her takke for det første Højrebybordet under Ulla Svartes myndige ledelse for at I ville komme her og være med til at fejre 4. maj i Arninge Kirke med et lille udsnit af, hvad I kan synge. Tak for det. Og også en stor tak til Hjemmeværnet og for, at vi kan blive ved med at have denne dejlige tradition med en gudstjeneste her 4. maj. Og Hjemmeværnet er jo hver dag efter med kaffe og kage over i Lolland herovre bagefter. Jeg går ud fra, alle er velkomne. Ja, det skal jeg måske ikke. Det er Hjemmeværnet, der står for det. Men tak for det, og jeg håber, vi kan fortsætte denne tradition også. Den er helt lidt en tynd tråd, men nu ser det måske ud til, at vi kan fortsætte denne tradition med en gudstjeneste her den 4. maj. Og lad os så til slut rejse os og være apostel til den skulle andre. Hvor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med os alle. Amen. Oh
almægtige, evige Gud, ærens konge, du som er herre over himmel og jord, og som styrer og råder for alt, du som er fredens Gud, fra hvem al fred og rolighed kommer. Vi beder dig, at du vil forlade os vores synder, og nådigt skænke os fred og fordragelighed, og bevare os for krig og tvinddragt. Herre, stil al den strid, som er i verden, at vi retteligt må kunne tjene og frygte dig, dit hellige navn, til lov og ære. Ved din kære søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed.